Hej, og velkommen til endnu en videodagbog her fra New York om mit ophold på Columbia University. Den her videodagbog, den kommer til at handle om det, der er min uge 7 og uge 8 herovre. Hvis vi starter med uge 7, så fik jeg svar på den første eksamen der, og det var faktisk gået rigtig, rigtig godt. Jeg har fået det, der hedder A+, det kunne ikke blive meget bedre. Man kan få maksimalt 100 point, og som jeg snakkede om tidligere, så kunne man så få 110 point, fordi der var en ekstra opgave, der gav 10 point. Jeg fik 100,3, så det var super godt, og jeg er yderst tilfreds. Der var lige nogle små ting, hvor jeg sådan undrer mig lidt over, hvorfor det er vurderet på den måde. Men det har min underviser, det kigger han på indtil næste gang, og så får jeg noget feedback her inden næste eksamen. Der var lidt nogle steder, hvor jeg synes måske, at det var bare et spørgsmål om ordvalg, og selve ordene, der måske kunne have været anderledes. Selve forståelsen synes jeg var den samme, så synes jeg måske, det var lidt hårdt bedømmet. For det var nemlig der, hvor jeg mistede nogle af mine point. Fredag, lørdag og søndag uge 7 for mit vedkommende blev brugt på at klargøre et projekt. Egentlig ikke at lave selve projektet, jo det var egentlig også det, vi gjorde, men vi skulle fremlægge projektet onsdag i uge 8. Men for at kunne fremlægge, blev vi ligesom nødt til at lave det, og det tog væsentligt længere tid, end jeg regnede med. Det gik ud på, at vi skulle tage firmaet af Costco, og så skulle vi identificere de risikoer, de selv har fundet i deres årsregnskab. Og så skulle vi så finde tre konkurrenter og gøre det samme for dem, og så se på forskellene inden for det. Det tog noget længere tid, end jeg regnede med, og det var også derfor, at jeg ikke har lavet nogen videoopbog for uge 7, fordi weekenden forsvandt simpelthen, og det samme gjorde mandag og tirsdag for den sags skyld. Jeg synes, fremlægningen gik rigtig, rigtig godt, og jeg fik også utrolig meget ros af underviseren bagefter. Jeg spurgte om nogle kommentarer, vi fik nogle kommentarer bagefter. Men det var også lidt en mærkelig fremlæggelse, for vi blev vurderet på nogle lidt andre ting, end jeg er vant til. Det synes jeg i hvert fald selv. Normalt synes jeg, at vi er vant til at blive vurderet på, hvad er indholdet, og så længe det så bliver leveret på en nogenlunde præcis måde og ordentlig måde, så er det simpelthen det, der er det vigtige. Her blev der vurderet alt fra fodstilling til håndbevægelser, til skiftende toneleje, til hvordan man talte til publikum, og man læste op og sådan noget. Noget af det kender jeg, noget af det tænker jeg sådan, det synes jeg måske ikke er helt så relevant. Blandt andet skulle jeg stå med knap så spredte fødder, og så skulle min gestikulering med hænderne være en lille smule større. Ting, som jeg ikke rigtig kan se, har en helt stor indflydelse på min præsentation, men det er så den måde, han vurderer det på. Derudover havde jeg, og tirsdagen inden, havde jeg min første midterm, som der kommer to mere af i den her uge, men der var så den første midterm i Finance Accounting, og jeg synes faktisk, det gik utrolig godt. Jeg var færdig lang tid før tid faktisk, og gik også før tid. Jeg synes ligesom ikke, der var så meget mere at arbejde med. Men jeg synes, det gik utrolig godt. Jeg er lidt spændt på, hvordan det er gået. Den var delt op i to dele, hvor den første del var sådan noget sand-falsk, eller hvilken af de her muligheder, fire eller fem muligheder, er den rigtige. Det var sådan en første halvdel, hvor man ligesom kunne få 50 point. Den næste halvdel var nogle transaktioner i en virksomhed. Man skulle skrive transaktionerne op, og de enkelte konti, hvor de her transaktioner indgik i, og så skulle man så lave forskellige finansielle opgørelser, balanceskema, resultatopgørelse, noget i den stil. Men jeg synes, det gik rigtig godt, og forhåbentlig får vi svar i morgen. Det håber jeg lidt på. Det er omkring, hvad der er sket i de sidste to uger. Der er ret travlt med at læse til eksamen og midterm, og de sidste to midterm kommer den her uge inden spring break, så jeg glæder mig til at få overstået. Der er ret meget run på lige i øjeblikket, så jeg glæder mig lige til at få sådan en uges afbræk, uden så meget, uden noget skolearbejde, der skal laves.